Virker han ædru, da han ringede? Vores fans, det er mysteriet. Velkommen til Candys Fanklub. Smarte G-strengstruser. Der er nogen, der er ret dedikeret. Der sker jo det, at Jesper han kontaktede vores mand i der. Og han ringede sig videre til mig. Og sagde, at Jesper gerne ville lave sådan en dokumentarfilm omkring Candys, som skulle vises i biograferne. Og den havde jeg ikke lige set komme, så jeg tror, jeg ikke lavede sådan en lille pause i røret. Så sagde jeg, virker han ædru, da han ringede? så lå den faktisk ligge lidt, tror jeg, til at starte med. Og så kom Jesper så efter nogle tid og præsenterede idéoplægget til det. Og synes jeg, det lød ret sjovt. Og så gik vi faktisk i gang derfra. Han har jo selv haft en stor modgang her for nogle år siden, ikke også? Det må være lidt svært for ham. Ja, så var vi var uenige om min egen tragedie, om det skulle med i filmen også. Jeg synes jo måske, at det var tilbage i 2008, vi blev ramt af tragedie. Jeg synes jo, alle sten har været vendt. Der har været skrevet rigtig meget om det i pressen. Jeg synes, det fra at være en offentlig ting nu, der er det mere en privat ting. Det er noget, vi snakker om med vores familie i stedet for. Men jeg kan godt se, at i forhold til de her historier her, så giver det mening, at det er med os. Også med til at give filmen en stærk karakter. Ja, altså det er jo klart, når man laver sådan en film så, og kommer helt tæt på Johnnys historie, så vi har jo også været i en proces om det var noget, vi havde lyst til at have med og sådan, ikke? Og da vi ligesom præsenterede det for Johnny også ind i den her kontekst, så var jeg jo mega nervøs for ligesom at tage hans egen fortælling med, men den fylder ikke så meget i filmen, men det, for mig var det så vigtigt et udgangspunkt for ligesom, at vi har lavet en film om en masse mennesker, der spejler sig i hans univers, og Johnny begynder jo efter det, han har oplevet, og de ting, der har været i hans liv, selvfølgelig at skrive ud fra det sted. Og mange af de sange har helt, helt ekstremt stor betydning. Også da han skriver, du betyder mere, end du tror, til Gitte, som er Johnnys kone i dag. Alle de der sange, som er funderet ind i hans personlige liv, knytter folk sig helt vildt til. De er sgu bedre end psykologer, altså. Altså, man bliver glad i låg. Man kan ikke andet, når man hører deres musik, så... Så jeg er 100% sikker, og det har jeg hørt fra flere, de har taget til Candys for at få det bedre. Jeg havde lyst til at lave først og fremmest en film, der var oplevet igennem fansenes øjne. At det er fansene, der definerer, hvad der er en Candys-verden. Det er ikke Johnny, der definerer, hvad der er en Candys-verden. Og det samme skulle plakaten også kommunikere for mig, at det var sådan et POV for fansene. At der er jo mega meget, altså Johnny han har hele hans hjem fyldt med sådan malerier og alt muligt, som de her fans har skabt. Så jeg synes, det var sjovt ligesom at skabe et eller andet motiv, som handlede om, at de alle sammen var i fællesskab, men også, at de bruger ham nærmest som en form for sådan en personal Jesus, nogle af dem gør, ikke? Så det er jo mig, der bare skruet op og givet den gas, ikke? Du dykker meget ofte ned i noget, der er meget dybt, fordi der er nogle mennesker, hvor det dybe ligger ret højt. Ja. Vi håber ligesom, at filmen her kan med til at bygge bro, altså... Her er det folk, der spejler sig i musik og nogle idolers liv eller andet. Det kunne lige så godt være fodbold eller nogle andre ting, man spejler sig i. Altså. Og så også måske fjerne nogle af de her fordomme. Der er mange fordomme omkring den her type musik, vi spiller. Altså. Åbne mere op. Hvis man kan sige, at hvis vi kunne nå et sted hen, der var så almindeligt menneskeligt, at det med Candys måske ikke betød noget. Og jeg synes faktisk, at det lykkedes at lave en film, som kan røre på så mange planer, og går langt ud over Candys som fænomen. Altså, den handler jo om at miste det, man elsker, og finde kærligheden igen, og den handler om fællesskab, og den handler om, at der er nogen, der lytter til en. Og den handler om, at vi kan rejse os i fællesskab, og vi ikke behøver at stå alene. Så for mig har det handlet meget om, og det tror jeg, har brugt meget af mit liv på, at sådan at forene mig med, at vi alle mennesker i Danmark udtrykker deres følelsesliv forskelligt. Og når man kigger ind i den her Candys-verden, så gør de det på en måde, og jeg gør det på en anden måde. Så jeg håber, at vi kan have lidt mere åbenhed over for hinanden, og lidt mere nysgerrighed, og lidt mere respekt om, hvordan vi ligesom, hvordan vi klarer sådan livets op- og nedture. Jeg tror, det var min mor, der også var det mig, der spurgte, om jeg kunne hjælpe lidt til. Nu må jeg endelig hjælpe med til noget stort, hvor der er flere hundrede mennesker, der faktisk stå som publikum og kigger. Og det er jo første gang, jeg har oplevet noget sådan der.
Det er faktisk også først her i filmen, jeg har fundet ud af, hvor stor betydning musikken egentlig har for vores publikum. Altså, man kan jo arbejde med tekster og med musik i studiet også, men vi arbejder først og fremmest med det for at få det til at fungere ind i vores koncertsetup. Og tænker jo ikke så meget over, hvordan folk reagerer på det. Men når så ser filmen her og opdager, hvor stor betydning det har for folk, altså, så det er helt vildt rørt over, altså, at folk bruger det på den måde. Men hvad er forskellen på Candice Johnny og Johnny? Der er ingen forskel.